Thomas, jeg vil gerne have, at du synger, som du gjorde lige før. Det her, det er så Charlotte fra min klasse, som prøver at være rigtig lækker. Vi skal også lige sige, at hun arbejder i en undertøjsforretning. What can I say? Hvad siger du til den bemærkning, Thomas? Jeg hørte den ikke. 10 til 0. 10 til 0. Altså, patter er gode. Ja, ja. Hvad spiser du i dag? Hvor er dine rejer henne? De er her. Du får 5 kroner, hvis du æder alle de der lige nu. 5 kroner. Ja. Jeg gør det for en 10'er. Jeg gør det for en 10'er. Ej, så skal du æde flere. Ja, så kom med et par æg. Og en fiske. Jeg har en fiskefilet. Så tager jeg et æg, hele den rejer og fiskefilet. Så for 10 kroner. Skal det være sådan på tid, eller hvad? Nej, du får den. Nej, jo, det skal være inden for sådan 20 sekunder. 20 sekunder. Jeg kan ikke 20 sekunder. Jeg kan på et minut. Giv mig et minut. Nej, det er nok for lidt. Så langt vil jeg ikke filme. Okay, fra nu. Du får... Thomas spise æg. Ej, hvad fanden var det? Det var kun 6 sekunder, det der Thomas er skidt med. Ej, prøv lige at se engang, hvor mange rejer der er tilbage. Helt ærligt. Jeg er jo ved at kaste op på helvede. Jeg tror nok lige, han skylder mig en 10'er der. Nok lige, du skylder mig en 10'er. Sig noget til kameraet. Vi skal høre nummer 4. Det er Last Christmas. Last Christmas. Karl siger som den eneste, der har været over til den sidste år. Dennis, han er allerede rimelig på rosen. Nej, det er fandme ikke. Og Maria her. Det er ikke så stiv. Det er samme. Og hvor er alle mad? Så skal jeg også have en cigaret. Og her har vi Randi fra Danmark. Der skulle jeg se så længere ud. Ja, der er sådan der Maggie Larsen. Hun er så smuk, hvor hun er dum. Jeg ved ikke, hvorfor vi har Charlotte med. Altså, jeg håber, hun går hurtigt død og tager hurtigt hjem. Hvad siger du? Thomas, jeg har ikke noget at sige til dig. Du er fandme bare en slapfald. Skål på det.